Jeg tror ikke danskerne som sådan føler sig forfulgte. Sådan tror jeg ikke, vi har det. Vi havde jo en uheldig situation her for 2 måneder siden, en meget tragisk situation, hvor vi fik dræbt en ung vagt, der stod vagt ved synagogen. Men det var et enkelt tilfælde af gale mennesker, og dem findes der jo desværre nogle stykker af. Og det skal man prøve at bearbejde. Men vi føler altså ikke, vi tværtimod har det danske folk været fantastiske. Regeringen, Helle Thorning-Schmidt, har holdt nogle fantastiske taler og sagt, at et angreb på jøder i Danmark er et angreb på alle danskere, blandt andet sagde hun. Og vi har haft et fint samarbejde efterpå med politikere og med muslimer, der gerne vil freden, osv. Vi havde en fredsring her rundt omkring synagogen, det ved jeg ikke, om I kan huske, arrangeret af muslimske medborgere i Danmark, som mener, at selvfølgelig kan man leve i fred. Og det er også det, vi siger. Selvfølgelig skal vi leve i fred. Vi kan have vores religioner, det skal vi have lov til, men ekstremisme duer bare ikke. Det duer ikke i Danmark. Hvis man vil det, så må man tage til et muslimsk land at bo, hvis man vil leve det liv, som de gerne vil leve. Men de skal ikke have lov til at lave om på vores samfund, det danske samfund, hvor jøder har været i over 400 år. Og det har fungeret fantastisk. Jøderne er blevet integreret i Danmark, som alle andre. Man ved jo ikke i dag, hvem der er jøde, hvem der ikke er jøde. Og det er også meningen, at man skal kunne integrere sig i det danske samfund, hvis man vil bo her. Hvis man ikke er interesseret i at integrere sig, så skal man heller ikke bo her. Men man skal have lov til at have sin religion, man skal have lov til at dyrke sin religion, men man skal acceptere, hvad det er for et land, man bor i.